Hej og velkommen til den her video. I dag har taget jeg med udenfor, så kom med. Nu er vi kommet ned til min trampolin og se lige, hvad der ligger der.
Det var alt for min video. Så hvis I godt vil se resten af min legeplads, så skriv noget i kommentaren. Og hvis I godt vil se de dyr, jeg har, så skriv noget i kommentaren. Så love you guys. Farvel.